Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof og Sy i Skanderborg. Det vi skal lave i dag, det er faktisk endnu en af vores opfordringer fra vores kunder. Der er blevet spurgt til, om jeg vil vise, hvordan man syr en snydegylp. Og det er der faktisk her på Minikreas mønster. Det er det her joggingbuksemønster, det kalder jeg det jo stadigvæk. Det hedder garanteret et eller andet fint. Sweet pants. Som er et mønster, der er både fra børnestørrelser og helt op til voksenstørrelser. Nu er det mandlig køn, der viser på, men det kan lige så godt bruges til piger og damer også. Men en snydegylp er jo en gylp, som er antegnet med en syning, men der er ikke nogen hul, eller ikke nogen lynlås, og der er ikke nogen knapper i. Så det skal vi prøve at lave i dag, men jeg guider jer igennem hele processen med at sy de her bukser med nogle gode fif undervejs. Det jeg har forberedt på mønstret her, det er, at på mønsterarket, der er der tegnet en linje ind her på forkanten på mønstret til gylpen. Den har jeg så tegnet af her i det løse stykke, klippet ud og tapet på forbuksen. Så jeg ligesom får denne her ekstra belægning. For jeg synes altså, når man laver en snydegylp, så skal der ligesom være et ekstra stykke stof, så det ser ud som om, der virkelig er en gylp. Så tegn linjen af, som er på mønsterarket her. Klip mønsterdelen for sig og tape den på forkanten her. Og så klipper man med en centimeter sømmerum hele vejen rundt om på forstykket. Og udover de forberedelser her, har jeg klippet buksen og lommestykkerne i isolin. Og så har jeg klippet ribkanterne i rib. Og de små lommekanter her også klippet i rib. Alt er der mønsterdele til. Og vi starter med at sy en lomme. Vi skal starte med at sy ribkanten på, som skal være her på lommekanten. Så det her er forbuksen og lommeåbningen. Og så folder jeg min rib vrang mod vrang. Og jeg fæstner den lige med en klemme her i toppen og i bunden. Og jeg syr det her på symaskinen, simpelthen for lige at være sikker på, at jeg får fordelt det her stræk, der er i ribben, jævnt. Sådan her. Og jeg syr med en helt almindelig ligeudstik. Jeg har en god polyestersytråd i, og jeg har en jerseynål 70 i. Og så syr jeg her med en centimeter sømrum. Og så tager jeg fat hernede i bunden, så jeg får ribben strukket ud og syr ned til bunden her. Med et jævnt stræk i ribben. Tjek, at jeg har styr på, at min rib har samme bredde hele vejen op. Det ser fornuftigt ud, og den har et jævnt stræk. Det er ikke sådan, alt strækket ligger nede i bunden. Så hopper jeg lige over til min overlocker nu og skal have sygt lommepose på. Så skal vi have lommeposen på. Og det er den lommepose, der har samme udskæring. Og der vælger jeg at sy i den side, hvor jeg har stikningen fra min påsyning af ribkanten. Så har jeg den at styre efter, den må jeg ikke bryde den linje. Og nu vælger jeg at overlocke den her søm, så den bliver koldet af og afsluttet rundt om kanten. Det kunne også sagtens foregå på symaskinen. Men jeg sørger for her... Jeg har mine nålemarkeringer her på trykfoden, og det her det er min venstre nål, den som ligesom er den yderste. Og den må altså ikke komme på den anden side af den stikning, jeg har syet, for så vil min ribkant blive smallere. Så jeg styrer simpelthen efter de streger her på trykfoden. Så fik jeg sømmen kortet af med overlockeren, så jeg nu har en smal søm. Og her er ribben så med lommeposen på bagsiden. Så vil jeg gerne lige have en pyntestikning på symaskinen her. Og her syr jeg på forbuksen,
på forstykket, og jeg har lommeposen lagt ind her bagved. Og så syr jeg en sådan 2-3 mm pyntestikning her. Og det er vigtigt, at jeg ligesom trækker lommeposen godt til, jeg ikke får lavet en fold herindenunder. Sådan der. Og så skal vi have lommeposen lagt bagved. Og sådan ser lommeposen ud. Jeg har klippet den efter mønster, og jeg har lige lavet markeringerne her, hvor lommeposens fasong, åbningen, den går. Lægger vi den her på ret mod ret. Sådan. Og hele den proces her med at sy lommen, der syr jeg selvfølgelig begge lommer på én gang i højre og venstre side. Og så skal jeg nu overlocke rundt i den yderste lommekant her. Så fik jeg overlocket rundt om lommeposerne, så de nu sidder sammen. Sådan her er det inden for vrangsiden, og det betyder nu, at vi har en fin lomme her, der er lukket af. Jeg har lige lavet en lille holdestikning her for at holde styr på lommernes, der hvor de hænger sammen. Og det samme her oppe i toppen, så ikke de hænger og flagrer, de sidder pænt fast her, når jeg nu skal til at arbejde videre med stykkerne. Og det næste vi så skal nu, det her at sy en sidesøm. Så tager jeg min bagbuks og lægger her ret mod ret på forbuksen. Og den får lige et par klemmer. Nu skal vi sådan have det til at vende rigtigt. Sådan der. Så syr vi sidesømmene i begge sider. Så fik vi sidesømmen overlocket sammen på begge stykker. Og det jeg så skal forberede nu, det er snydegylpen. Og for at få den syet pænt sammen, så vil jeg gerne lige have kantlokket det her stykke. Det vil sige så zigzagget eller overlokket på overlokkeren. Og det skal jeg lige give jer et fif til, hvordan man gør det på overlokkeren. Udfordringen her, når man skal overlokke ind i sådan en spids her, det er jo, at vi har en kniv på overlokkeren, og den vil bare lystigt tykke derudaf og kan komme til at skære hul. Så jeg skal lige vise jer, hvordan man vender her ind i en indvendig trekant. Og det er simpelthen ligesom en zigzag, så jeg følger bare kanten af stoffet her. Og nu vil vi se, at kniven er godt på vej til at være heroppe. Så gør jeg det, at jeg simpelthen lige klipper et lille hak ind i sømmen. Og det må ikke overstige den centimeter sømmerum, men jeg har lagt til. Så der nu er ligesom sådan en ekstra lille slis. Og det gør altså, nu kan jeg vride den her trekant ud, så jeg kan sy og få fat i stoffet helt ind i spidsen her. Og hvis ikke du har en overlocker endnu, så har jeg nogle gode fif på denne her video til, hvordan man også får fine resultater på symaskinen. Men se her, hvor fint vi kom helt ind i hakket her på gylpen. Nu er vi klar til at sy sammen her ved forstykket, så vi kan få lavet vores gylpbelægning. Og jeg skal have syet her ved skridtsømmen og rundt i kanten langs gylpen her. Men jeg starter min skridtsøm lidt længere oppe, for jeg vil have den forbundet med min bagsøm. Så jeg starter bare lidt herop, kører op og vender og kører rundt i kanten her. Jeg skal hele tiden tænke på min centimeter sømmerum. Stopper her med nålen nede. Drejer rundt. Og så følger jeg buen rundt her i gylpbelægningen og op til toppen. Så er buksen nu syet sammen her inde i gylpen, inde i bunden. Og jeg lægger lige gylpen an her efter mine markeringer. Lægger markeringerne oven på hinanden her.
lige samle den her med en klips, så de ligger hak på hak. Og så skal jeg sørge for, at det er sådan pænt presset ud fra mit sting hernede i bunden. Og jeg kan også ligesom fornemme på maskerne her, at jeg har et fint lige forløb. Og det hak, jeg har heroppe, det er jo det, jeg har her markeret med et lille hak. Så skal jeg så sy en gylp stikning her. Og der er et eller andet med den runding i sin gylp stikning, der godt kan være svær at ramme. Og hvis ikke du kan tegne op i frihånd eller sy den i frihånd, så er det en god idé at bruge mønstret og ligge på. Og så simpelthen lige markere ud fra buen her. Så vi har en linje at køre efter. For det er simpelthen buen her, der er ret afgørende for øjet, hvordan den kommer til at se ud. Det jeg tegner med her, kan jeg få strøget væk, så forsvinder tusen. Så skal jeg starte med at sy min gylpstikning. Og jeg skal starte lige her på samlingspunktet her ved skridtsømmen. Og det er vigtigt, at man starter stikningen med at køre vinkelret ud fra den linje her. Og så først efter lige et par sting, begynder jeg at følge buen. Altså man må ikke starte med at sy skrå opad, det giver altså et forkert udseende på buen. Så jeg tager bare lige et par få sting, sådan her. Og så begynder jeg at lave buen efter min tegning. Og jeg har jo alle lagene af gylpbelægningen til at ligge herinde under. Sådan her, og så helt op i toppen. Så har vi fået styr på gylpbelægningen, den sidder fast herinde under. Og vi fik lavet en fin, jævn bue. Nu skal vi lige klippe vores starttråd af. Sådan her. Og det vil sige så, at nu har vi det, der ligner en gylp, men der er ikke hul. Men det giver altså lidt til udseendet, at der er sådan en gylpbelægning. Så fik jeg lavet gylpstikning, og nu skal vi have syet inderbensømme, de her højre og venstre ben, og så skal jeg have syet skridtsømmen rundt. Så jeg tager lige de inderbensømme. Så har jeg lige syet de to bensømme, og så vender jeg lige retten ud på det ene bukseben og putter det ind i det andet bukseben. Så får jeg nemlig et fint flow, når jeg skal sy min skridtsøm. Så nu skal vi have syet skridtsømmen herop fra toppen bagpå, hele vejen ned og rundt hen over inderbensømme. Og så skal jeg op og møde min stikning her, hvor jeg startede lige før gylpbelægningen. Jeg kører bare lige lidt hen herover. Og så kommer vi herhen og møder. Og igen, jeg kan bruge mine streger her på trykfoden. Her har jeg min venstre nål, og her er sømmen, jeg skal møde. Og det overlapper super fint hinanden her. Så når vi kommer herind og kigger, så kan man slet ikke se overlapningen her. Så hænger bukserne sammen. Og jeg vil lige sy benribberne på. Benribberne er klippet med en lille smule fason. Det vil sige, at de har lige lidt kegleformet her. Og det gør, at ribkanten er lidt mindre i den nederste kant. Så de skal lige sy sammen her i siden.
sådan der. Og så vender jeg den rundt. Sådan. Og så tager jeg lige vrangen ud igen på buksebenet. Og så er det en god idé lige at lave en lille markering. Jeg har min sammensyning i ribben, men halvvejen har jeg også lige brug at vide, for den skal være ved den modsatte søm. Så her har jeg inderbensøm. Den skal være sammen med sammensyningen i ribben. Sådan her. Ind i hinanden. Og jeg kører lige sådan, at jeg er sikker på, at ribben sidder fast, inden jeg begynder at strække i den. Og så har jeg min søm og mit hak. Og så har jeg muligheden for at trække ribben ud. Her kan man godt have glæde af at skrue sin differentiale op. Den sidder heromme på siden. Denne her, den skruer jeg lige op, fordi så skubber symaskinen, eller overlockeren undskyld, mere stof ind. Og det hjælper til at holde ribben til her. Så fik vi ribben på her, og selvom der var rimelig meget stræk i, så hjalp differentialen på overlockeren mig til at få ribben til at sidde fint. Så den sidder her. Og en mere rib skal på. Så skal jeg forberede taljestykket. Det er sådan en rib, hvor der skal en elastik og en snor i. Og det vil sige, at jeg skal nu have syet to knaphuller, som snoren skal kunne komme ud igennem. Jeg har strøget fliseline på, så det er godt fast. Det er simpelthen nødvendigt her i det her ellers meget elastiske rib. Og så har jeg markeret bunden af knaphullerne op her ved midt for på hver sin side. Og de skal sidde nogenlunde midt i ribkanten. Så har jeg sat min knaphulsfod på og valgt et knaphul. Og det er simpelthen vigtigt lige at lave nogle prøver. Og når man skal lave knaphuller i sådan materiale, jamen så laver jeg altid en tro kopi af det, jeg skal lave, og tester nogle forskellige knaphulstyper af, så jeg kan finde ud af, hvilken en, der egner sig bedst, og hvad der ser pænest ud. Så nu har jeg valgt her knaphullet, og den er helt nede på 9 mm. Større er snoren jo ikke. Og så syr jeg knaphullerne her i ribben. Og har du brug for at få flere fif til at sy knaphuller, så se vores video derom på YouTube. Så har jeg knaphullerne placeret her, og jeg har skåret dem op. Det er klar til at få snoren igennem. Så skal vi lige have ribben syet sammen midt bag. Så syr jeg lige bagsømmen her i ribkanten. Sådan her. Og elastikken skal også lige syes sammen. Her bruger jeg hulelastikken på de der omkring 4 cm. Og den syer jeg lige sammen med en tristing zigzag, så jeg får godt fat i elastikken. Tristing zigzaggen får bredt og godt fat i elastikken her. Sådan der. Så hænger elastikken også sammen. Så skal vi have elastikken og snoren ind i ribben her. Så jeg starter lige med at putte snorenderne fra bagsiden, altså fra vrangen, og ud igennem knaphullerne. Og det er vores anoraksnor, jeg bruger her. Sådan her. Så altså fra vrangsiden og ud på forsiden. Og så lægger jeg elastikken her ind over, og så samler jeg ribben ned over. Så nu har jeg så sådan en rundel her, jeg skal sy rundt om.
Og det er simpelthen for at få det hele lige lukket inde, at jeg kører en tur rundt hernede, ganske smalt og med lige udsyning. Så har vi nu en fin linning her, hvor der er elastik i og snor i. Men elastikken ligger jo løs herinde i, og lynhurtigt vil den komme til at møfle rundt. Så jeg tager lige ved min sidesømme og hæfter elastikken fast i toppen og i bunden. Jeg kan ikke sy tværs over, for så syr jeg min snor fast, og det må jeg ikke. Så den får lige en hæftning heroppe i top og bund i hver sidesøm. Så har jeg lige hæftet her i toppen og i bunden, og snoren ligger fint herinde imellem. Men det vil altså forhindre elastikken i at rulle rundt herinde i linningen, og den er stadigvæk dejlig blød og elastisk til sådan en bitte mave her. Så skal vi have linningen syet på bukserne. Og jeg har den her nu, hvor det passer med snoren foran, og så vender jeg det ret mod ret, sådan. Og jeg har bagsømmen her. Og så syr jeg på ribsiden med buksen nederst hele vejen rundt i kanten. Så syr jeg først på symaskinen rundt heroppe i linningen. Jeg skal have styr på, at jeg ikke får fat i elastikken herinde og snoren. Og jeg skal have styr på lommer og det hele vender rigtigt. Så derfor tager jeg turen rundt på symaskinen først, og så går jeg over og overlokker sømmen bagefter. Så fik vi linningen sat på. Fint her med snoren lige midt for. Og godt med elastik. Og alligevel muligheden for lige at holde styr på den med at binde snoren her. Så jeg slutter lige af med at sætte de her snorstopper på. De skal bare lige her ind igennem. Jeg har puttet tape omkring min anoraksnor, så er den nem at styre. Og så binder jeg simpelthen bare lige en lille knude, hvor jeg trækker helt ned over tapen. Helt almindelig knude. Og så kan jeg trække den her snorstopper ned ud over. Sådan her. Upsi. Så kan man blive super smart her i tie-dye isoli, som er smart til både store og små. Mønstret går jo altså helt fra 2 år og op til voksen. Ekstra, ekstra large. Så god fornøjelse med at sy smarte sweet pants.